Velkommen til Mestertidernes test af borehammer. Denne gang er kategorien 18 volt, og vi har 5 mærker på programmet i dag. Og det er DeWalt, og det er Milwaukee, og det er Makita, det er Bosch, og det er AEG. Vi har lavet et skema, som vi meget gerne vil have, at de udfylder, og der har man mulighed for at give dem karakterer. Det er rigtig god, middel og undermiddel, og så er det dårligt. Vi har samtidig et teknisk skema, hvor de forskellige specifikationer er opridset. Kan man godt sige, at det